Der var en jordblok med sne på toppen. Han fjernede det, der kom græs. Han smadrede den, han tog den og kiggede sig omkring. Der var træer og et dybt, dybt hul. Han så på en kylling og lavede stigerkonkurrence. Og hvem vandt? De blev ved med at stirre på hinanden, indtil han slog den, og han vandt. Og han prøvede at dræbe den, så han kunne få noget mad. Og velkommen til The Green Gamers kanal. Halløjsa. Og det blev survival, min første video, eller jeg har lavet en infovideo. Men det bliver sådan en Minecraft video. Ja, jeg ved godt hvad jeg mener. Så håber jeg det. Perfekt sted. Gik godt nok hurtigt. Så lad os lige finde, eller hugge noget træ. Vi skal lave et hus og alt muligt andet. Jeg vil til det jeg siger noget og sådan noget. Jeg skal også lige, hvis der er nogen der er i tvivl om hvilken version jeg spiller, 1.4.2, den nye, den allernyeste. Så når vi skal herned, det ser dejligt fladt ud og dejligt område. Så lige til den. Vi kan også lige starte os med at begrave os ind i væggen. Jeg skal lige have stillet noget op der. Og ja. Lad os lave nogle pinde. Ja. Lad os lave tværs over her. Så bor vi her. Og ja, jeg tænker, altså, det bliver ikke bare sådan her. Men det var lige midlertidigt for monstrene. Jeg skal ud og dræbe zombier. På grund af, så kan jeg få lidt kartofler og kartofler og gulerødder. Så. Og det er ikke hard, det er vent. Det er normalt, det er fint nok. Og så laver vi lige en furnace. Nu går jeg ikke så hurtigt. Jeg skal lige vende mig til nogle tester. Lad os lige hurtigt sådan en der. Der var nogen, der gaber i baggrunden. Det er nok ikke så. Nå. Tror vi har voldsvis meget. Nej, vi mangler det. En vigtig ting til de her høje træer herude. Så er vi klar på eventyr. Eller om vi smutter bare ind i huset. Dø! Eller nej. Dø! Jeg kan ikke lide den. Det er sådan nogle mærkelige ting. Agtigt noget. Der. Så har vi lidt plads herinde. Til lidt af hvert. Lad os lige en chest. Der. Det kan godt være. Jeg ved godt, der er lidt lille her. Det kan også godt være, at det her det bliver sådan smedagtigt noget. Men jeg tænker mig at få planlagt en by. Og jeg ved heller ikke, om der kommer nogen med i min serie. Jeg er ikke helt sikker. Så. Jeg ved ikke, om vi kan regne med det, men... Nå, der er kul. Det gik det hurtigt nok, synes jeg. Men det var også lige meget. Og så... Jeg ved ikke, hvor mange episoder der bliver. 100? Eller nej, mit mål er efter at gå efter 100. Ja, det var ret i. Nej,
Det har jeg ret i. Og ja, så lidt. Min stemme, den er sådan lidt anderledes. Jeg er sådan lidt træt, men jeg laver den her video. Det har jeg bare lyst til. Nå. Lad os lige se, hvor solen den står henne. Det er lidt over middag. Og vi skal også ned og mine i den her episode. Jeg ved ikke helt, om vi når det. Men først skal vi have... Slap af. Giv mig det kul. Giv mig det. Så tager vi lige det her cobblestone her. Sådan der. Der vil også lige hurtigt ind der. Og jeg fejler det også kun nu. Der. Ja, det ser. Der. Ja. Godt. Jeg skal ud og hugge nogle træer. De står i vejen for min byggested. Den skal være rigtig god byen, og der kommer hele tiden til at ske noget fra den her verden, håber jeg. Eller det kan jeg. Nej, men det skal der komme. Jeg prøver ligesom, jeg lige kan gøre mig lidt højere. Jeg tror ikke engang, der er lyd på. Nej, what? Oh, sorry. Så er den lige på 28. Ja, det er fint nok. Det må jeg virkelig undskylde, men jeg synes heller ikke, jeg kan høre noget ordentligt. Lige lidt for højt. 20, det er fint. Kan jeg også godt høre noget derude. Så. Nå. Ja. Vi skal også ned og mine, men vi skal lige hugge lidt træ til. Så skal vi også fjerne de her træer her. Jeg skal lave en kæmpe stor flad byggegrund. Og I kan spørge mig om, hvad for en spil jeg har og sådan noget, fordi jeg gider ikke selv lige til at skrive det. Det er kun sjovt, når andre de spørger. What? Hørte jeg lige en zombie? Det gør jeg. Må det komme tilbage? Nej. Det er mærkeligt, jeg kan høre en zombie. Men jeg vil gerne, hvis I synes, jeg kunne lave Minecraft eller sådan 2 forskellige spil, så kan I bare spørge mig om, hvad for nogle spil jeg har. Så kan jeg sige, og der kommer måske også nogle nye her til jul, håber jeg. Det kommer an på, om jeg får købt nogle. Så. Nu må vi spille nok 3. Jeg har bare lige brug for saplingsene. Går vi ned og miner. Eller vi bare herovre. Nej. Den kan jeg glemme noget vigtigt. Det er så nok ikke ret mange. Så laver vi lige lidt mere her. Og ja. Så skal der ned og mines. Og I siger bare, hvis... eller nej. I kan skrive, hvis I synes, det er kedeligt at se mig hugge træer af mine. Så kan jeg bare lige få det stoppe optagelsen, og så lige gøre det, jeg lige skal. Og så kom tilbage igen. Men det var nu ved at være den her gang. Og måske jeg skal også have lidt... der kommer også engang hardcore, der er jern. Det er dejligt. Der kommer også hardcore. Det ved jeg. Det skal der komme. Så. Der skal komme hardcore. For ellers som en tøsedreng, hvis man ikke laver sådan noget. Eller, nej. Jo. Det kan man godt sige. Hardcore. Det er hard. Så bliver en fakkel. Man skal huske at spare lidt, synes jeg.
Som pickaxe allerede død. Altså, hvad fanden er det for noget bær til noget? Nå. Cobblestone, cobblestone. Så dør den. Nej, nu dør den. Nej, nu dør den. Nej, nu dør den. Nu dør den. Nu dør den. Jeg havde bare totalt meget ret. Ej, jeg gider ikke til at bruge den der pickaxe der. Jeg skal også op og have smeltet lidt. Og jeg kan kun optage i ikke så lang tid, fordi ja, jeg kan kun optage i kvarter, for ellers så bliver min video. Hvad er der almindeligt derovre? Fuck, det er lort, mand. Men jeg siger, vi ses fra denne gang. Hej hej.